Det var virkelig, virkelig banebrydende, at vi kunne komme herop. Det har ændret vores hverdag helt vanvittigt. Og så Isabella kunne få lov til at interagere med andre børn. Det har hun heller ikke lært. Hun har kun kæmpet for at overleve. Det har givet os en mulighed for at komme ud af huset og være sammen med nogle andre børn for Hobart. I forhold til vores søn, så er det det der med, at han kan få nogle venner. Lære nogen at kende, som også selv er sårbare på den ene eller anden måde, og som selv har en historie. Der kommer familier her med børn, der er alvorligt syge, eller har på en eller anden måde, i hvert fald ikke har mulighed for at komme ud andre steder i hverken vuggestue eller børnehave. Og her kan de komme og få mulighed for at lege og være del af et fællesskab. Børnehuset Siv er jo et privat dagtilbud til børn, som er sårbare. Det er blandt andet, hvis man har en fysisk sygdom, og så har vi jo også et særligt tilbud for børn med autisme. Selvom du har en diagnose inden for autisme, så er du individuel, og du er dig selv, og vi har forskellige med i bagagen. Vi møder hver enkelt barn der, hvor det er, og skaber den hverdag og den struktur og de rammer, som hver enkelt barn har brug for. Og så har vi en time-timer. Efterhånden som det røde forsvinder, er tiden gået, fordi at et barn er det ukonkret at sige, at om lidt skal vi det ene, eller om lidt skal vi det andet. Men der sker noget med det talte ord, det forsvinder, men det visuelle, det består. Der er rigtig mange af vores børn, der har glæde af at have den her faste visuelle guidning foran sig. Så vi prøver at se, hvordan skaber vi aktivitet, udvikling, men hvordan skaber vi også ro og pauser. Barnet skal kunne have energi til hele dagen, også når de kommer hjem til deres familie, at de ikke har brændt al deres energi af, så tingene bliver svære. Og man følger sådan meget det enkelte barns sådan, lyst til forskellige lege. Det synes jeg er helt unikt. De er rigtig gode til at være individuelle på børnene, fordi der er meget forskellige niveauer, når børnene er syge. Ikke? Der er ikke noget krav til, at man leger sammen. Man leger ved siden af hinanden, og så opdager man måske hinanden undervejs, eller bumper ind i hinanden, og så kan det være, at man kan få en ven på den måde. Aktivitetsrummet eller puderummet derinde er klart et af Huberts højdepunkter, når vi kommer her. Der kan han komme ind og brænde krudt af og få lov til virkelig at være en dreng på 3,5 år. Man vil så gerne se sit barn smile og grine og lege med andre og udvikle sig. Få børnene udviklet, at de kan lege sammen og ikke kun skal på hospitalet. Fordi der er den der med, at når ens barn bliver sygt, så mister man jo også selv som forældre den drøm, man havde. Så der er han jo bare et helt almindeligt barn, når han træder ind ad døren til det puderum. Vi ser det ikke. Vi ser jo ikke det syge barn, vi ser det raske barn. Og det kan forældrene mærke. Og så han kan spejle sig. Det er det, man også skal være bange for som forældre, at alle hans venner er raske, eller hvad man kan sige. Og børnene ser bare hinanden, for de er bare børn. Og de leger sammen og kan spejle sig i hinanden. At være hårdt og tænke, hvorfor har jeg det sådan her, eller hvorfor ser jeg ud, som jeg gør, eller hvorfor har jeg de udfordringer. Det er en glæde som forældre, fordi at det der med at se, at lige pludselig så har de noget interaktion, og de får nogle venner og sådan noget, ikke? Selvfølgelig har der været primært fokus på hendes udvikling og hendes ved at komme ud og lege med andre børn. Men for mig har det været helt vildt at kunne komme herop. Altså. De vil gerne have, at deres barn skal have et normalt barneliv. Et godt barneliv. Og det kan vi jo give dem i de situationer, når de kommer her.